Intro. Gravens barn og det begravede hjertes stemme. Roland Resea. E-book, version 1. Har du nogensinde tænkt på forladte blomster eller massakrerede engle? Se, hvordan de alene drikker dukken fra de tårer, de ikke længere har grædt. Deres lille hjerte skælver under jorden, bønfalder, som et såret dyr. Efterlad mig ikke alene, mor. Deres urolige sjæle, bundet af evig kærlighed, kan ikke finde hvile under jorden. Har du nogensinde set et såret dyr løbe i stilhed mod graven? Eller en såret fugl, at se hvordan den søger sin himmel? Kunne du tro, at skønhed er den mildeste af fordømmelser? At se mødrene holde armene strakt mod himlen og tække. Forlad mig ikke alene, mit barn. De mærker deres børns hjerter slå under jorden. De mærker deres hjerte, der nægter at dø. Mit barn, du spreder mig, lidt efter lidt, med hvert minde. Ikke fordi du er taget afsted, men fordi du tog afsted uden mig. Mit barn, jeg beder dig, vend tilbage til mig. Jeg kan ikke gå videre, ikke uden dig. Natten bliver et alter for længsel, som en knust klokke, der slår præcis som en dødsmesse. Hører mødrenes stemmer forvandle sig til sang. Det er svært for mig, mit barn. Livet gør ondt. Jorden, der skjuler dig, gør ondt. Mit barn, hvis du bare vidste, hvor meget jeg savner dig. Lad mig ikke tro, at jeg ikke længere er din mor. Intet er sværere end at være mor uden et barn. Der findes ingen lyd på jorden, der kan rumme en mors smerte. De hører deres børns hjerter slå under jorden. Giv mig et tegn. Et vindpust. Lad mig ikke tro, at du er borte for altid. Hvordan skal jeg leve i live med dig død i mig? Gud, jeg vil tilbage. Jeg vil have hans sidste åndedrag. Jeg vil lægge det i mit bryst og bevare det der. Hvorfor lod du mig føde ham, hvis du vidste, at du ville tage ham? Se på mig. Se på en mor uden barn. Er dette jeres retfærdighed? Gud, du burde have givet mig et våben, ikke en sjæl til at elske. Lytter. Det er en historie, som jorden holder skjult, præcis som et dødt barn. Hun sidder med smeltet voks på fingrene, med et ansigt så groft som en knust klippe. Med tanker styrtet ned i fortvivlelsens afgrund. Hører hende kalde på sit dræbte barn. Jeg græder og siger, din mor er her, min lille sjæl, hun går ingen steder. Sov, min sjæl. Hvis jeg ikke kan holde dig i mine arme, kan jeg i det mindste våge over dig. Jeg er her. Stadig her. Altid her. Mit barn, jeg lover dig, at jeg ikke går uden dig. Og der blev hun, i lang tid, hele nætter. For hvad tror du, som oftest går en mor aldrig sin vej. Hun bliver der mellem liv og død, på det sted, hvor hendes barn sover. Hun bliver der, nogle gange, endda for evigt. Hvorfor skjuler jorden dig for mine øjne? Mit barn, jeg beder dig, kom til mig. Jeg beder dig, hendes stemme var bøn og vildfarelse på samme tid. Mange mødre opgiver ånden i kærlighedens arme. Kærligheden overskrider døden, sådan er det evige bånd mellem mor og barn. Har du lært at dø, mor? Så vi kan være sammen igen. For første gang i alle de nætter forstod moderen sandheden. Hendes barn kunne ikke længere komme. Hun havde ikke længere nogen stemme. Hun havde ikke længere nogen vej. Og hun havde ikke længere nogen at kalde på. Da moderen så dette, lagde hun sig hen over graven. Og hvad skete der så? Hun rejste sig aldrig igen. Den tavse kirkegård bevarede hemmeligheden. Den nat var der ingen, der kaldte, og ingen, der svarede. Lær mig, Herre, hvordan jeg skal fortælle min sjæl, at den må gå videre alene, at den må forlade mig. Tvunget til at lytte til den, ved at blive vanvittig. Hvis jeg dog bare, Herre, kunne jeg have stået ved dens hovedgage i dødsstunden. Når man lever livet, må man nogle gange lære at miste det i glemsel. Hvem kan udholde lidelsen ved at være lykkelig? Nogle gange er sandheden et stort forræderi. Nogle øjeblikke holder døden i skak for os. Livet, der nogle gange drives frem, kræver sin betaling til tiden. Kender du lokkemaden i gaven, det smukke smil, der skjuler hugtænderne? Hånden, der dræber med blidhed. Pligtens bitre smag. I sandhed er følelse på en måde en lidelse.
Så giv smerten, hvad naturen kræver, ikke vanen. Det er svært at kæmpe imod hjertet, for alle dets ønsker kan man kun opfylde på bekostning af sjælen. Det er derfor, øjnene græder, når hjertet er såret. Tilhører, når jeg er i uoverensstemmelse med min egen natur, betyder det så ikke, at jeg må erkende, at min sjæl er splittet? Sig mig, Herre. Burde sandheden ikke have været let, så den ikke kunne falde med så stor en tyngde på hjertet? For man burde vel ikke lægge ordet fra sig som en byrde, der tynger en. Vel. Er livet til for at leves eller for at ofres? Herre. For at kunne I forstå, har jeg ødelagt mig selv fuldstændigt. Jeg føler, at tiden ikke længere er min ven. Jeg hører hele tiden dens hviskende spørgsmål. Har du lært at dø? Hvis jeg ikke vidste, hvordan jeg skulle leve, burde jeg så i det mindste have lært, hvordan jeg skal dø. Ikke sandt? Hvad skal jeg sige til ham? At jeg netop var ved at forberede mig på at lære at leve? Nej. Jeg forbereder mig på at møde døden. Og i sidste ende har naturen givet mig en sjæl til at dræbe. Det er i det mindste godt, at jeg ikke klager over døden. Ærligt talt, det var netop det, jeg blev født til. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, men jeg tror, jeg er et menneske med et udtørret hjerte. Mærker du glæden i mine døde øjne i tårer? Lytter, jeg skriver for ikke at skrige. Jeg har endnu ikke lært at trække vejret og brøle på samme tid. Mærkede du det energiske angreb i mine ord? De døde kan ikke tale. Jeg vender det døve øre til fornuftens råd. Kan du mærke den hjerteskærende stemme fra dyret, der er dræbt til vores fordel? Nattens monster, jeg synger ikke længere sange, jeg udsteder kun støn. Min vildfarelse, den stakkel. Ved at ønske mig det gode, dømmer jeg mig selv til det onde. Hvordan skal jeg finde forståelsens lov? Følger du subtiliteten i min skrift, hvordan jeg skriver med en dolk i hånden? De ord, jeg vil udtale fra en fattig seng, klædt i en læset klud. Skal jeg tjene eksistensens mening? Fra visdom vil jeg falde direkte ned i afgrunden, bror. Hvad nytter tavshed, når samvittighedsnade hylder? Nogle gange skal sandheden holdes i bur som et vildt dyr. Men fat mod, en rolig sjæl udholder alt. Ikke sandt? Mit liv, det er alt sammen foran mine øjne nu. Det, der er tilbage til mig, hører mere døden til. Spændt for lidelsen hele livet, ved enden af mit begær, tror jeg nu, at kun lykken er tilbage til mig. FLYGT. FLYGT. Min sjæl, så du ikke græder af smerte. Herre, mine øjnes glæde er de døde i tårne. Og han gik, langsomt med skridt som et menneske, der har mistet livets kompas. Hun sagde, jeg er blot en vandrende grav. Jeg er ikke længere en mor. Lytter, nogle gange vil du ønske, at du kunne absorbere al giften fra de forgiftede blomster. At mærke mørkets ro, at høre hvordan mødrenes stemmer gennembryder stilheden. Har du nogensinde tænkt over, hvad stilhed er? Er det mon at høre smerten græde? Jeg står ved korset med hans yndlingslegetøj knudet ind til brystet. Tårerne bliver ved med at blande sig med mindernes blod. Hvorfor, herre, strømmer livet stadig i mig, hvis det ikke længere kan strømme i ham? Hun var begyndt at grave i jorden med hænderne og rev sit kød i tu på stenene. Hendes negle knækkede, blodet blandede sig med mudderet, men hun kunne ikke stoppe. Det forekom hende, at hun hørte, mor. Hvorfor kalder du på mig? Jeg er ikke længere hel, mor. Hun skreg, fordi jeg elsker dig, og fordi jeg ikke kan leve uden at mærke dig. Vinden lagde sig pludseligt, som om kirkegården holdt vejret. Man skulle tro, at vinden nogle gange kun blæser for at vække døden. Hvis du bøjer din pande dybere mod jorden, vil du høre, at alt, hvad der er smukt, gør ondt. Du skulle have set, hvordan tårerne faldt på jorden som slagene fra et forvildet hjerte. Kunne du tro, at de bragte deres hjerte som et offer til deres triste jord? Herre, hvordan forklarer jeg en sjæl, at adskillelse ikke er forræderi, men en befrielse? Vi fortsatte sådan, jeg trak ham i hånden, han græd i stilhed. Og vi forsøgte begge at lære, hvad det vil sige at fortsætte. Måske er sjælen som et såret dyr. Rører du ved den, bider den. Tilhører, hvad tænker du om børnene af de myrdede krigere? Tror du, de vil rejse sig og kræve regnskab af dem, der er pålagt forbandelsen? Læser.
Mærker du også den kolde hånd fra vores fortid, der strammer om vores hals, som kommer ud af vores forfædres grav? Jeg tror ikke, der findes nogen grav, der er lukket godt nok til, at forbandelsen ikke kan trænge ind i den. At være til gavn for livet, betyder det ikke at sætte sjælen i bevægelse i overensstemmelse med naturen. Hvorfor kalder mødrene så på deres dræbte børn om natten? Har du nogensinde i nattetimerne hørt skrigene fra mødre, hvis børn er blevet dræbt? Ja. Min ven, om natten kalder mødrene på deres dræbte børn. Moderen, der holdt sit barn tæt ind til brystet, kan nu ikke længere knuge det til sit hjerte. Han befinder sig nu langt, langt væk i en grav. Nogle bragte deres hjerte som et offer til vores triste og forpinte jord. De svor, at de ville elske den trofast indtil døden, med hele dens tyngende byrde, og at de ikke ville foragte nogen af dens hemmeligheder. Således bandt de sig til den for livet. De sagde, at de ville stænke den med deres blod, og bad den om at acceptere deres kroppe som en grav. Der fandtes ingen kur mod galskaben. Andre bar jo i lommen blandt fremmede, så de i dødsøjeblikket kunne putte den i munden, for ikke at efterlade deres blod på fremmed jord. Således helligede de livets pris. Det siges, at de i dødsøjeblikket bed i jorden og fældede en tåre. De sagde, hvilket held, at jorden begraver vores fejltagelse. Historien er gravens stemme. Heltenes grav er de levendes hjerte. De besejrede livets fornuft med dødens sandhed. At føle er en lidelse, broder. Giv smerten, hvad naturen kræver, ikke hvad vanen kræver. Aldrig har angrebet på fornuften været mere levende end i vores tid. Hvordan skal du klæde dine indre omvæltninger med en indbildt sandhed? Succes er kun på deres side, der er blevet forfulgt. Oftest forstyrrer vores sjæl, som vi bruger den, roen i vores liv snarere end at gavne det. Så stor er sindets svaghed, når fornuften forlader det. Fornuften fordriver andre smerter, men føder anger. Uvidenhed er en ulykke for de uvidende. Den uplejede blomst forbliver vild. Godhed er uforenelig med livet. Som ung er du slave af drømme, som ældre bliver du slave af fortrydelser. Der findes ingen godhed i snedighed. Tænkningen spiller os det krammeste pus. Kan I ikke se madingen i gaven? Sindet er blot en maskine til at producere ulykke. Jeg tror, at jeg ufrivilligt har forrådt min egen naturs kerne. Helt ærligt, for at forstå, måtte jeg ødelægge mig selv fuldstændigt. Mit livs essens sigtes nu gennem rædselens ovn. Jeg kan ikke længere kæmpe mod kendsgerningerne. Nydelse er intet andet end en stimulans til at udholde lidelse. Tænkningen. Denne indskrænkede fordom er blevet fanget af mine sanser. Fra nu af må jeg leve hele livets betydning i afkald. Hvorfor forener ånden, mens sjælen adskiller? Min fornuft er nu bedraget, den trænger forklædt ind i bevidstheden. Den skaber følelser, manipulerer dem med snedighed. Fornuften griber nu kun ind i mine krisestunder. Min samvittighedsinstans vakler, jeg har evigt været drevet af vildfarende instinkter. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg gå helt ind i den indre sønderrivelse? Eller skal jeg gå mod total likvidering? Hvis jeg vil forstå menneskeligt, gribes jeg af raseri. Da det er umuligt for mig at nå til erkendelse, må jeg begynde at skrive. Jeg bryder mig ikke om at ånde gennem fordomme. Skal jeg i tankerne bryde min pagt med livet? Det er en ting at se dagens lys fyldt med noget, og noget andet at betale dyr for det. Alle søgende endte til sidst med afkald eller fortvivlelse. Nu hvor jeg er blevet lyrisk i lidelsen, er meningen med mit liv uigenkaldeligt tabt. Tro mig, sand glæde er en alvorlig sag. Hvis målet mangler, er livet en vildfarelse. Søger du befrielse fra vildfarelsen? Genfindelsens pinsel. Se, at vågenhed er en realitet, broder. Vil du vide, hvilken fornuft der er organiseret kaoset? Lad os takke Gud for, at intet menneske kan tvinges til at leve. Det intelligente menneske bør ikke leve, så længe det lyster, men så længe det bør. Derfor vil jeg, så længe jeg kan, blotte mine årer. Det er bedre at overvinde tristheden, end at bedrage den. Kultur er dyrkelsen af glemsel. Man kan ikke kommandere over hjertet. Begæret viser vejen. Hvorfor kan man ikke leve uden at fortolke? Denne fortid angriber mig ved hver skridt,
Minderne belejrer mig frygteligt, siden min bevidsthed blev sønderrevet. Nu hvor min balance er truet, hvordan kan jeg så modstå mådeholdets fristelse? Nu mere end nogensinde føler jeg behov for at stille mine minder op mod muren. Jeg føler mine mindløs kvælende mundkurv i halsen. Tankerne bider allerede i mit hjerte. Jeg tror, jeg skal stå til regnskab for alle glemslerne. Det siges, at man ikke skal give livet skylden for de tunge nederlag. Men kan de med god samvittighed leve uforstyrret? Så vidt jeg ved, kan paradis ikke bygges med tårer. Hvis eksistensen ikke kan elskes, har du intet andet valg end at udholde den. Uanset hvor sød melankoli måtte være, forbliver sorgen stadig bitter. Min ven. På smertens højdepunkt skal du hjælpe din sjæl med at finde balancen, men du skal ikke befale skridet at komme ud, men tillad det, men glem ikke, kun så meget som tøjet tillader dig. At kunne gå hånd i hånd med en trist Gud, det vil jeg også ønske. At kunne være en blomst, vokset på en grav, og en trist og vred engel ville plukke mig. Berømte mennesker som mig har taget jorden som deres grav. Det, der adskiller mennesker, er netop det, de elsker. Kom, Herre. Lad mig lave en blodig vugge, og lad hele denne vidunderlige himmelvælving tjene som en galge. Herre, led min sjæl ind i helvede. Jeg ønsker også at dø begrædt og ubegravet. Mor. Hvis du finder mig, så åbn ikke mine øjne, så himlen ikke ser den. Lytter. Lær at le gennem tårer.